Denne gang i Fars Urbex er vi taget ud til et forladt badeland. Badelandet har i årevis fået lov til at synke hen, og selv på en forårsdag, hvor vinden er svag, rykker det så kraftigt i de iturevne plastiktag, at selv fredelige fuglefløjt overdøves totalt. Vandlandet blev bygget i 1986 og stod færdig i 1987. Derefter blev det sat til salg i 1999, hvor vandlandet blev drevet i cirka 2 år, og derefter har stået tomt lige siden. Bygningerne, der hører til, var i sin tid 2 omklædningsrum, et herre og et dame. De står i dag totalt ødelagt. Ligesom vandrutsjebanen står de som gamle, forfaldne bygninger. Rygterne går på, at vandlandet skulle være solgt, i håb om, at den atter kan blive renoveret og sættes i gang igen til de husejere, der bor hernede.